Goddag og velkommen til min astrologiblog. Vi er kommet til jordtegnene i serien om elementer. Jordtegnene er tyren, jomfruen og stenbukken. Jordelementet udtrykker en fysisk og realistisk holdning til livet. Man er praktisk og ser ikke dagligdagens udfordringer som truende eller uovervindelige. Du anerkender dine egne begrænsninger, og ligeledes tilpasser du dig samfundets krav, love og regler. Du er dog god til at få samfundet til at samarbejde med dig og for dig. Du er som regel forudsigelig i din adfærd og skærer dig sjældent ud. Du overholder reglerne og holder, hvad du lover. Hvis andre mennesker viser uansvarlighed og oprørskhed, kan det vække en vis uro i dig. Du tager dine pligter alvorligt og forventer, at andre mennesker gør det samme. Du er lidt af en kontrolfreak og kan være ret konservativ og lidt dominerende indimellem. Du ser ofte med skepsis på forandringer og finder glæde og tryghed ved stabilitet og forudsigelighed. Du har en god hukommelse og stoler på din erfaring. Du har svært ved at tro på noget, som du ikke selv har erfaret ved dine egne fem sanser. Du skal have rørt ved det, set det, hørt det, smagt det eller lugtet det, før du tror på det. Du mener, at ved jorden at blive tjener os bedst. Derved går du ofte glip af de storslåede ting i livet. At realisere en stor drøm eller en idé kan virke uansvarligt eller uoverskueligt for dig. Du har nok heller ikke tro på ting, som ikke kan måles og vejes. Den alternative verden og spirituelle emner interesserer dig næppe. Kommer jordelementets dårlige sider frem, kan du være træ, tung, hæmmet og virke gammeldags og konservativ og fordømmende. Hvis man derimod mangler jord i sit horoskop, kan det give mangel på sikkerhed. Du gør alt for at opnå materiel og følelsesmæssig tryghed, men det viser sig ofte at være en falsk tryghed. Du kan nedvurdere den fysiske verden, og du kan benægte kroppen behov for føde, søvn og motion. Ofte følger der livsstilssygdomme deraf. Du kan have svært ved at finde et meningsfuldt og tilfredsstillende arbejde, og hele tiden føle, at samfundet begrænser dig